Kilo 413. Ja, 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 vi skal. Og hvem, er det, hvem skal nu være så? Hvad får vi ud af Støjberg i år? Jamen, hvad får publikum ud af? Publikum, det bliver simpelthen... Ja, det er jo publikum, vi laver det her. Det er bare så sjovt, det gør det. Ja, det er da... Nå, der skal komme i fag. Nej, det bliver så sjovt, jeg kan garantere for det. Skal der publikum på? Nej, så tør jeg ikke. Det er vi mig, der har skrevet mange af teksterne. Ja, rigeligt. De er sjove. Leif Meibum? Det har jeg heddet. Ja. Hej, hej, hej. Her sidder vi, altså, og lige startet for at tage hul. Ja, tage hul. Vi starter på et hul. Vi har haft 2 dage, hvor vi har taget hul. Ja. Ja. Og nu, hvor, nu vil vi se, hvad det bliver til. Ja, og nu har dage sammen ja. På en dag. For nu skal vi ikke mere. Vi kan det allerede. Og det så godt. Skal vi øve i december. Glædelig jul. Glædelig jul.